Hej og velkommen til Musholm. Vi hedder Scott Leibach. I dag der skal vi grille noget ørred, og så servere det med nogle nye danske kartofler, hjemmerørt hollandaise med brunet smør og rygeost. Så først så starter man med sine kartofler, og de skal koges i rigeligt saltet vand. Det skal smage ligesom storbælt. Det skal koges med lidt smør, indtil de er færdige, og man kan altid lige tjekke med en gaffel eller kniv. Og der, når det slipper lidt, så er det færdige. Og mens kartoflerne de koger, laver du en hollandaise-lag, som består af hakket løg, hvidløg, timian, rosmarin og hvidvinsedike. Og for ud fra cirka hvad jeg har her, der har jeg cirka 2 dl, skal du cirka have under halvdelen tilbage. Og det her det er så din grundstamme til en god hollandaise. Her har vi brunet smør. Det har sådan en dejlig nøddeagtig smag. Vi har pasteuriserede æggeblommer. Og så har vi friskrøget rygeost. Så tager vi lagen her. Lige sigter det værste fra. Sådan. Tager du dit piskeris. Og din pande her, den må ikke være for varm, for ellers skiller æggene med det samme. Så samtidig med at du pisker, hælder du din æggeblom ned i. Og det her, det er sådan cirka nok til 4 mennesker. Og du skal bare blive ved med at piske. Man kan se, hvordan den langsomt bliver mere og mere hvid og cremet. Det betyder, at den er ved at være legeret og færdig. Og så tager man den frem og tilbage til varmen. Og så kan I se her, nu er den klar til at få tilført det brunede smør. Så har vi lige herover, så den ikke ryster for meget. Og bliver ved med at piske og piske. Så først starter man bare lige med en smule af det smeltede smør. Og æggeblommerne kan langsomt tage imod mere og mere. Så du bliver bare ved med at hælde. Stille og roligt. Og så stopper vi lige der. Og smager vi den lige til. Først. Så tager vi rygeosten. Bare sådan lige et par stykker her. Og så får vi den her langsomt sådan mast ned i den her hollandaise. Og I skal ikke være bange for, at det ser lidt grynet ud nu. Det er bare lige indtil rygeosten den er smeltet ordentligt ned i. Så er den godt inkorporeret i. Så tager vi vores ørred. Skærer det stykke ud, som vi gerne vil bruge. Så giver vi den lige noget salt til at starte med. Og det er altid vigtigt at huske, at man skal salte sine ting først. Fordi så kan salten trænge ind i kødet og netop skabe mere smag inden midt i. Nu er den her klar til at blive grillet. Lad os lige huske at få noget olie på først, så sidder den ikke fast på grillen. Og vi skal ikke være så sarte her. Vi smører det bare lige ind i hånden her. Bum. Og så på skindet. Lægger det på grillen. Og så skal den have cirka 5 minutter, så er den helt klar. Ja, så er vi ved at være klar. Nu tager vi kartoflerne færdige. Tager lige og hælder vandet fra. Sådan. Så tager vi lidt af vores smør. Lige smider det ned oveni, så det lige kan smelte sammen med kartoflerne her nu, mens de står og damper af. Så tager vi vores fisk her, lige fjerner den fra brættet. Og tager lige nyt op i. Vi skal helst ikke blande friske krydderurter med rå fisk. Så tager vi vores løvstikke herover. Helt frisk, dejlig økologisk løvstikke. Det passer virkelig, virkelig godt med smør og nye danske kartofler.
Så kaster vi den ned i kartoflerne. Nu har fisken fået cirka 3 minutter på skindsiden. Så tager vi lige og vender den. Og så trækker vi den lidt ud til siden, så den ikke får alt for meget varme. Sætter vi låget på igen, og så mens vi venter på, at den bliver færdig, kartoflerne trækker med noget smør og noget løvstikke, hollandaisen er klar, så kan vi lige nyde et godt glas øl eller en god glas Riesling. Det vil passe rigtig godt til denne ret. Så er det hele klar. Lad os få anrettet den. Så kan I se, at ørren her er fuldstændig perfekt tilberedt. Dejligt saftig og lige stadigvæk en anelse farve inde i midten. Så lad os få den her anrettet, så vi kan smage på alle vores gode ting. Fisken på. Vores kartofler, som har fået lov til at dampe og fået noget dejlig smag af løvstikke og smør og dansk forår og sommer, hvor det er allerbedst. Bare lige et par stykker på her. Så er jo også dejlig hollandaisesauce her med brunet smør og dejlig fynsk krydderost lige hælder ud over. Og vi skal egentlig heller ikke være nærige med det. Det er jo det, der smager fantastisk. Så er retten klar. Og lad os få smagt på det. Det er essensen af dansk sommer. Simpelthen så godt. Velbekomme.